Så bare det her. Så er det fredagsflæk. Så skulle der en Game Boy 3. Det må vi lige se på, hvad er. Der er en pitch. Vi tager sgu Mr. Gengar først. De åbner rimelig nemt, de her. Yes. Skal vi gøre sådan her? Whoopsie. Det er hittet for. Jamen, jeg dummer mig jo altid, ikke? Du er altid dum. Der er, prøv at se det der stars. Ja. Nå. Så må det være... Cry. We got pitch black! We got Venusaur! We got basic energizer. Granapachilla, Volimoshi. Gwyn. Marshadow. Og en lille slåbuk. Og en sir. Nej. Og en prut. Der er ikke noget mere kedeligt end den kort der. Arigato. God weekend.